Hej, og velkommen til den her video. I dag skal vi noget helt specielt, som jeg aldrig har prøvet før. Vi skal på min skole, og jeg skal lave et skoleblok. Så tænker jeg bare, at jeg vil gøre mig klar, og så tager vi afsted. Og det her, det er Noah. Hej, jeg tager jer sammen. Hvad spiller I? Vi er Lasse Lorentzens klassekammerater og største fans. Og lave kollabler. Ja. Nu lager vi vand igen. Vi har lige haft afsætning, ikke? Ja, det har vi. Ja, vand i kaput 2 gange. Det gør vi. Og nu skal vi have AP. Det var min dag på skolen. Det var det for den her video. Vi ses. Hej. Så jeg kom hjem igen. Det var en lidt kort video, og det var faktisk bare planlagt, at jeg skulle lave en video i selve klassen. Men hvis I kunne tænke jer, at jeg lavede en video på hele skolen, hvor vi tog rundt og viste kantinen, de forskellige lokaler, de steder, hvor man kan sidde og slappe af, så må jeg meget gerne skrive i kommentarfeltet, for så skal jeg nok lave det på et tidspunkt. Håber jeg har det godt, og vi ses. Hej.